igennem. Ja. God aften og rigtig hjertelig velkommen. Så vi også være klar alle sammen. Var det dejligt at se så mange af jer. Aften skal vi nyde tonerne fra Jazz Explorer Trio med Thor, Madsen på guitar, Lars Møller på saxofon og Jonas, Johansen på trommer. Rigtig hjertelig velkommen. Thank you.
tak skal I have. Det er dejligt at se jer. Og jeg kan godt sige, selvom det var Lars, der havde skrevet nummeret her, at det første nummer var Blues in 5.